Skal vi se, om du vil, så? Jeg ved ikke, om vi bare skal vi bare sætte den her. Kom, kom så. Hvad skal vi så? Hvad vil du? Åh, vent op. Øj. Og hvad mere? Kan du stå? Ej, du står fint der. Nej, ja. Ui. Ui. Der er balance på, hva' Louis? Ui. Hmm? Hvad laver du, Frida? Er du ved at dø, eller hvad? Hva? Er du ved at dø? Hva? Er du ved at dø her? Er det det, der sker? Nå. Her. Var det den, du lige skulle kigge på? Har du glemt at kigge på den? Ja. Hvad siger du? Skal du prøve at røre ved den her også? Halleluja, hvad siger du? Hvad er du gang i? Skal du op og stå igen? Så. Åh, så kommer vi. Op, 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 op. Ja. Du må også gerne spise fingrene. Du må også gerne spise fingrene, da. Var det lige det, du skulle se? Var det lige sådan en finger, du lige skulle æde der? Hold den der. Skal du holde den der en gang? Blinker den? Blinker den? Oh, den blinker! Jamen, hvad delen? Hvad delen gør den? Oj! Du kan ikke spise den her. Den kan man da ikke spise, Louis. Den kan du da ikke spise. Mener du selv, du kan det? Kunne den godt lige komme ind i din mund? Nej. Du kan spise kameraet bagefter. Så. Og så kan vi gøre, ja. Sådan der. Ja, så gør vi. Ja, kom så. Kom så. Og ned. Og op. Og kom så, kom så. Åh, ej, da. Hvor er du dygtig. Hvor er du dygtig. Øj. Ja, vi træner det alt. Vi ligger også galt. Hvad er det den der? Øj, den er godt nok spændende, hva'? Sådan noget elektronik.